kan der være sket et uheld. Ja. Jeg synes bare, det er tit, når man ser det, så er der lige en lille gruppe der har været vældige, som så hjælper hinanden. Ja, ja. Det er stille og roligt vejr, de har holdt samme 3 minutter hele tiden, så jeg tror, det bliver meget stille og roligt. Det er så videre. Der er ikke nogen vind. Hvad så? Skal de op over Ejner Bagnehøjde, eller hvad skal de? Den opdager de slet ikke. Nej.